Nej, men altså man kan gå forbi, men det er jo også træning uden at de behøver for at... Så er det gik i en tunnel jo. Ja, det er sådan lidt voldsomt. Ja. Altså jeg kunne i hvert fald se, hvor du har gået. Men jeg kunne ikke se, hvor du har knækket. Ja, vi vil da lidt på. Jeg vil se, hvor du har gået, men jeg kunne Men se, jeg hvor vil du så har sige, knækket. en ting, at det godt, at klubben er forsvundet, og hvis jeg lavede det, så var det forsvundet. Ja. Fordi at hvis du kunne det, så kunne du have set det. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget det går. Man kunne se, det var andet. Det var også Du skal jo huske, at du skal gå væk. Fordi så har vi nemlig en kyr om går. Vent lidt væk fra det. Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal have den. Så skal man nemlig gå væk. Så må man gå væk fra alt. Sådan siger du. Man står bare nede i kroppen. Man skal gå væk. Ja, det kun hvis dommeren siger, så står du med mærke, der er en særregel i Danmark. Er det noget, når dommeren siger? Det vidste jeg ikke. Jeg troede, det var sådan. Det troede så også. Og man tænkte det også. Nej, det er transport. Du spørger ham. Ja, så får man noget, så du kan nej. Det kan du blive trukket. Ja, sådan der, så skulle der sådan det er fandme fint. Hun får en god en, tror jeg. Ja, så er det nogen grundstilling til det. Ja, det var jeg faktisk i går. Det var jeg faktisk i går. Det er ikke engang løgn. Man får gik til klub A. Så jeg skulle op her i morgen, så jeg kan sætte løgn. Det var jeg roligt. Du ser på det. Det er så enig, jeg får nok aldrig til at gå. Det var så godt.
det drejer sig bare om så meget det. Men den der video, vi har haft her, men jeg tænker, hvis man smejler op på den, så er jeg haft det godt. Jamen, jeg fik også Ja, det var Søren. Vurdering, Søren. Den er i orden, fortrinlig. Så vil jeg lige sige herinde, hvor vi er et rigtig godt og nydeligt stykke arbejde. Det tror jeg ikke, du kunne trænge kun på. Nej. Sluk kameraet. Sluk kameraet. Nå, den her så bevogtning, den kommer lynhurtigt over, og så starter hun sin standhals, og den er vedvarende halv af den 10 hund, som det skal være inde alene. For lige pludselig i det hun, eller du begynder at bevæge dig derovre, så får hun lige noget mærkeligt lov. Så skal vi lige en tur ud, men hun kommer selv til ud, og så får den bare på alle kontakter igen. Vurderingen er fortrinlig i standhals og bevogtning. Den tager jeg så derinde ikke i tilstrækkeligt, fordi hun får lære af figuranten. Den går selvstændigt ind og starter op igen. Flugten, hun sætter et dejligt dybt og effektivt greb, og hun har en utrolig stor bremseeffekt. Fortrinlig overfald med stokkeslag, der er heller ikke noget at skrive om. Målprøven, der skal du lige vente til, jeg giver tegn til, at du skal sende den. Men det skal nok lige tage det for dig. Ja. Men det skal du lige huske til det der. Du må ikke sende hunden før, at kommer et tegn fra dommeren. Og målprøven, hun kommer lynhurtigt ned, og hun sætter jeg vil ikke sige et rigtig dybt greb, men hun sætter et greb, når hun holder ved. Men i det hun så kommer ned, så kommer hun ind og får det rigtige dybe greb. Og det sidste der, hvor hun slipper, siger figuranten, det er fordi, jeg tager en over tæerne. Det går vi heller ikke noget ved. Så jeg holder dig i lille fortrinlighed den sidste. Så alt i alt så får du et, hold nu fast, fortrinlighed 97.